Hej til alle sammen, og velkommen til en lidt anderledes video end normalt, men i dag der vil jeg gerne vise jer, hvordan man downloader textpacks til Minecraft. Og det gør man simpelthen af den måde, man går ind under. Så jeg vil gerne have specs, eller specs. Der er lige en, der ringer. Hej Mads, jeg er lige ved at optage på den. Prøv at sige noget nu. Mads? Okay, jeg vil lige med højtaler. Prøv at sige noget. Mads? Du var helt op, mand. Okay, jeg vender tilbage lige om lidt. Okay, vi er tilbage igen. Undskyld den lille pause. Okay. Så vil jeg gerne have specs på BDCraft HD 128 gange 128. Så går jeg ind i texture pack BDCraft. Nu må jeg endelig sige, hvis det går for stærkt eller for langsomt. Så kan I så se det der. Så går I ind og download helt nede for en. Okay. Yes, så kommer I så herind. Så kan I se specs på BDCraft. Så 512 gange 512. Det gider jeg så ikke have. Selvom det ser rimelig nice ud. Men jeg skal ned. Jeg tager sgu den der. Ja. Så trykker jeg der. Så skal vi lige vente lidt. Så trykker jeg lige nej til Windows Update. Okay. Så skipper man 18 der. Og så kommer det der så frem. Det skal I så ikke bruge til noget. Så downloader texture packen dernede. Så når den er lige downloadet, så kan jeg lige gå herind. Så går jeg ind i kolon APPDATA, og så, eller procenttegn, appdata procent. Og så går I derind, så jeres Minecraft skulle rigtig gerne ligge heroppe, men så jeg kommer til at trykke et eller andet, sådan den ligger her. Der kommer mit ticket også. Så så er I herinde. Så går I ind under texture packs, så venter I lige til den der er færdig. Det er lige om lidt, så kan vi lige vente. Jeg kunne også godt, måske, hvis I gerne vil have det, så kan jeg lave intro. Eller så kan jeg lave en tutorial, hvordan man laver en intro. Det vil jeg også meget glad gøre. Så trækker jeg den ind i mappen der. Så krydser jeg bare mappen. Så kan vi bare lige minimere det der. Så hvor er det Minecraft? Det ligger inde under spil. Og så skal vi lidt der. Så kører man det. Så krydser jeg lige spil der. Og så der. Så play. Så kommer lige det der frem. Det skal det ikke lige være. Så jeg vil gerne teste. Okay, jeg lægger lige den ind igen. Okay, specs. Der. Skal ligge derinde. Der. Det skulle gerne virke der. Jeg ved så ikke helt. Jo, det gør det også. Så kan I se, skriften det er anderledes, og det er sådan hele er anderledes. Så går jeg lige ind på min yndlings-PvP overlæg. Og det er ligesom min figur, ja. Okay, jeg har meget lag lige nu. Okay, seriøst, hold kæft dernede. Okay, det der det. Jeg tror sgu bare lige, jeg går ind under. Jeg skal se, om jeg kan komme ind på den. Okay, den er ikke rigtig lyst på. Så går jeg nemlig se, det bliver. Så kan vi lige prøve at se på bloksene. Ja, det var her. Okay. Så kan I se her. Jeg undskylder meget lækkert. Så kan I se der. Det er så alt det klæder og sådan noget. Okay, jeg laver også lige en ny verden. Måske.
den kan der bare måske, så kan der, så der er survival, bonus chest til, og det der, ja. Så starter vi lige her. Så kan vi se, hvor langt vi er optaget. Okay. Jeg optager med Bandicam denne gang, fordi mit raps, det driller lige, når det jeg skal optage på skrivebordet. Jeg har fået den til det en gang før. Så kan I se, det der, det er sådan toolsene og træet og sådan, I kan se. Sådan. Så det er sådan kommer til at se ud, når I har den fået downloadet. Jeg håber, at den her tutorial, den var måske meget lang, men ja, det kan jeg godt lide mig. Håber, at den her tutorial. Hej hej.